jeg hedder Jeppe Filsø. Jeg hedder Mikkel. Og det her, det er The Jeppe Productions, eller en video om en... Ja, hvad snakker jeg om? Ja. I dag, der skal vi teste et produkt. Ja. Skal vi tage på? Yes. Luk lige døren. Ja, det er ja, min mor og far er heller ikke hjemme lige nu. Det ville være lidt underligt, hvis de kom ind. Så var vi i gang med at tage sådan noget skønhed og sådan noget på. Jeg tror, at de fleste starter på panden. På panden? Jeg starter med det. Det er tøj i øjnene! Det er tortur! Ej! Fanden om det er helt rød. Det lyder dejligt blød. Fuck, hvad du sagde. Oj, det er klart anbefales det der. Ja, det her hjælper rigtig meget. Vi tog lige lidt ekstra på, fordi at vi har smurt for tyndt lag på nogle steder. Ja. Og så tog vi lige ekstra, så det er sjovt. Black mask for chibi. Vi må helt klart prøve det. Lige her til slut. Bare for at ikke skal have alt muligt. Bare for at ikke sidde i gravet, fordi det er det jo kedelige video. Så vil vi lige lave en udfordring. Jeg ved ikke, om I kender den. Salt and ice. Salt and ice. Yes. Ja. Så er jeg begyndt. Nu kan jeg mærke det. Yes.